begynder slåskampen. Lad os se, hvem der vinder. Præmien er rigtig stor og god. Haha, nu skal vi slås, og vi vinder. Ja, vi gør. 3, 2, 1, begyn! Hjælp mig, hjælp mig! Haha, jeg vandt. Den smagte faktisk også ret godt. Her er din præmie. Værsgo at rive den i stykker. Prinsessen. Tak for gaven. Ej, hvor er det dejligt at blive gift med dig. Din smukke brave. Jeg elsker også dig. Vil I have nogle småkager? Hvad er du? Ja, nu æder jeg dig. Og de levede lykkeligt til deres dages inde i isen. For da det blev vinter, åd han prinsessen.